Han har ikke sagt noget sjovt endnu, nej, faktisk. Jeg synes faktisk, vi skal give ham. Ja, vi giver. I don't know that. I feel like everybody is good, you know, nice and everything. This is a good question. This is not somebody in the team. I think we are quite nice team. Yeah. This is about Steph. Yes. Det er ikke os i hvert fald. Nej, det er det ikke. Det er det ikke. Vi har en god humor. We give it to Rami. Let's give it to Rami. We give it to Rami. Nu snakker jeg meget svensk med svenskerne, og jeg synes virkelig, Daniel Lask har tørre humor. Det har han nemlig. Den er en sjov nogle gange, men han griner virkelig meget af den selv. Man kan have sine jokes. When he speaks Swedish to us, he make a lot of boring jokes. Like, it's funny because, like, it's him it's that boring, he say yeah. When he says it, it's just nice. Ja, men det er lidt sjovt, når han gør det. And altså, når han griner, så begynder man at grine med ham, fordi at han griner. Okay. Mads Bumhold er ikke sjov. Mads Bumhold er ikke sjov, nej. Men det kan, man kan jo også være så, altså, ikke sjov, at det ender med at blive lidt sjov. Præcis. Men det er et godt bud på en, der faktisk slet ikke er sjov. Han er ikke sjov. Nej, han er ikke sjov. Altså, jeg vil også sige, at en, der griner af sin egen jokes hele tiden, det er også Kasper. Ja, men ham kan vi ikke give. Nej, vi kan ikke give. Men jeg er 100%. Jeg synes, at Mads Bumhold er meget tør. Han er ikke sjov overhovedet. Nej. Han vil gerne være sjov. Han prøver en gang imellem, ja, men lykkes overhovedet ikke. Han har ikke sagt noget sjovt endnu. Nej, jeg synes faktisk, at vi bare skal give ham. Ja, vi giver. Ja, men han kommer lige med guldkorn nogle gange, synes jeg, Kasper Jørgensen. Ja, det gør han. Jeg ved ikke, om vi skal give den til dagen. Det kan være, at jeg lige skal lære lidt dansk humor, for han... Jamen, jeg synes, hans humor er sjov, men... Men det kan også være sjovt, når det tørrer til. Ja, selvfølgelig. Jeg giver den til Daniel. Ja, så giver vi den til Daniel. Ja.